Marie Welling er SF'er og kandidat til kommunalvalget her i København. Hende støtter jeg fuldt ud. Sisse Marie har skabt konkrete politiske resultater og forbedringer for københavnerne i den sidste periode. De sidste 4 år har Sisse Marie sørget for, at der er kommet 4.000 flere studieboliger, så unge studerende kan få tag over hovedet. At der er krav om lærepladser, når københavnerne renoverer og bygger børnehaver, ældreboliger og andre ting, hvor der kan være lærepladser. At der er kommet stofindtagelsesrum på Vesterbro, så vi bedre kan tage hånd om nogle af de svageste borgere, vi har i vores samfund. Det sidste er jeg særlig glad for som sundhedsminister, der blev skrevet Danmarks historie, da Københavns Kommune som de første valgte at åbne stofindtagelsesrum. Og det var Sisse Marie med til at sikre, da der blev forhandlet budget. Og siden det skete, så er der reddet menneskeliv i massevis, og vi har som samfund fået fat på nogle af de allersvageste borgere, vi ellers har haft rigtig svært ved at hjælpe. Hvis du stemmer på Sisse Marie til kommunalvalget, så får du en kandidat, der knokler for flere studieboliger til de unge, bredere og bedre cykelstier til københavnerne, så de kan komme på arbejde og på studie, og flere arbejdspladser og flere lærepladser, for det der brug for.